Kriminalforsorgen har det ud, at man ønsker at lukke et af de gamle fængsler. Man har kigget på 3 kandidater. Det står mellem os, Ringe og Nyborg. Her der kan man læse, at i vores fængsel, der styrer de stærke fanger de svage. Du skal ikke tro mig. Du skal passe på. Hvis du fucker med folk, så fucker folk med dig. Jeg har brug for en, der synger om, hvem der gemmer hvad hvorhen. Has, mobiltelefoner, kontanter. Så kender man dig lidt igen. Vi kommer til at køre hårdt på de næste 3 måneder. Det bliver visiteringer, konfiskeringer. Fortsæt! Fortsæt! Nul tolerance. Prøv at høre, det er sådan som jer, der er problemet. Vi følger ikke bare reglerne, Henrik. Vi er reglerne. Men der er ikke noget vi, Miriam. Færdig. Du er alene. Du er helt alene. Hvor meget skylder du? Men mor, du skal ikke tænke på det. Jeg finder en løsning, ikke? Jeg ordner det med dem. Det skal du slet ikke tænke på. Du er en fucking betjent. Jeg er fanget. Du låser mig ind, du vækker mig, du vælter min celle. Du glor mig af røven og beder mig om at hoste. Og så er du en af de 4, Henrik. Der er mig, og vi er ikke venner mere. I ved, hvad jeg plejer at sige.